Jeg har altid gjort det. Selv som barn, der havde en fjernstyret bil, der gik jeg også og gravede spor til den fjernstyrede bil. For den skulle jo ikke bare køre på jorden. Den skulle ligesom have nogle hop og nogle kurver og noget at køre i, ikke? Sporene er en utrolig grundlæggende del af det at køre mountainbike. Hvis ikke sporene var der, så var der ikke noget at køre mountainbike på. Spor, de skal være ret varierede. Det kræver, at vi tænker meget kreativt som sporbygger, og vi tænker på den oplevelse, vi giver folk. Når jeg skal designe et spor, så tænker jeg altid i, hvilken teknik skal jeg bruge på cyklen for at køre det her godt. Og så prøver vi at bygge noget, som hvis man gør det her som rytter, så bliver man også belønnet og får en god køreoplevelse ud af det. Jeg tror, jeg har nogle ret firkantede dogmeregler i forhold til det at bygge spor. Og en af dem det er, at hvis naturen ikke har, lad os sige, et stort bøm naturligt, jamen, så skal der ikke være et stort bøm på sporet. Hvis der er et naturligt drop på sporet, jamen, så kan vi godt lave et drop, men det er ikke sådan, at vi skal gå ud og bygge et eller andet stort, for så bliver det en bane, så er det ikke et spor i naturen mere. Så kan jeg ikke bare sige, at i dag skal jeg ud og bygge et hop, men jeg har ønsket liggende i mit baghoved, og en eller anden dag, når jeg ser noget, der kunne blive sådan en rigtig god landing, så kan jeg lide efter, om der er jo faktisk antydning af et afsæt her. Måske skal det bare lige forstærkes lidt, skal lige ændres en lille smule i vinklen. Og så føles det rigtig fedt, når man kører gennem terrænet, for det er ligesom om, at man bare kører i det, som det nu er skabt. Hvis vi hver eneste gang, vi kører en tur, kører på det samme spor, i det samme tempo nogenlunde, så begynder vi at holde op med at sanse det lige så kraftigt, lige så intenst. Så derfor er det også vigtigt, at vores natur bliver ved med at være åben for det at opleve den fra en cykel af. Det stiller krav til lodsejere, og det stiller rigtig mange krav til brugerne, at man gør det på et fornuftigt plan, ikke? Nogle gange er det lidt paradoksalt, at jeg bruger så meget tid på at lave nogle spor og få dem markeret, så folk kan finde vej gennem naturen. For rent personligt, så synes jeg faktisk, det er enormt interessant at køre noget, der ikke er markeret, og gå på eventyr. Så selvom jeg elsker et teknisk spor på en mountainbike, så er der rigtig mange af mine virkelig gode oplevelser på cyklen, som egentlig er foregået på
elendigt vedligeholdte grusveje, gamle stier, som er blevet forladt og så videre. Men vi får ikke særlig mange mennesker ud at opleve naturen, hvis ikke vi har de her markerede spor. Det bedste tidspunkt for mig, det er om aftenen at køre derude. Lyset er helt specielt om aftenen. Det er som havet giver et helt specielt lys herude. Så selvom solen egentlig er værd at gå ned, så er der stadigvæk ret lyst her. Når man sænker lyset lidt, så hører man bedre, man lugter bedre og så videre. Man sanser bedre. Jeg tror, at den vigtigste løn i forhold til det med at bygge spor, det er både når man står ude i skoven, og de folk, der kommer forbi med et stort smil og siger, hvor er det fedt, det I laver. Det giver enormt meget motivation. Det er også fedt at se alle de mennesker, som kommer ud og bruger naturen, som aldrig tidligere har brugt naturen. Det er det hele værd.